Ja, velkommen til Odense Bys Museers online-foredrag i aften. Der skal det handle om H.C. Andersen. Mit navn det er Ejner Stig Asgaard, og jeg vil fortælle om Andersens billedkunst. Jeg har kaldt det for ord og billede i H.C. Andersens kunst. Og det er et arbejde, jeg påbegyndte for 5 år siden. Det er noget, der interesserer mig rigtig meget. Jeg har jo været ansat her ved museet i 25 år, og Odense Bys Museer, eller den samling, der hører til H.C. Andersens hus, der har vi den største samling af Andersens billedkunst i verden. Når jeg kalder det ord og billede i Andersens kunst, så er det fordi, at jeg har en fornemmelse af, at Andersens billedkunst hænger sammen med hans skrivekunst på en forunderlig måde. Og den her tegning, som vi kan se her, som Andersen har gjort, og som blev fundet blandt hans efterladte papirer efter hans død i 1875, den illustrerer det egentlig meget fint. Det ligner jo sådan et abstrakt billede à la Mondrian. Men hvis man tipper papiret, Andersen har tegnet på, så vil man pludselig kunne se, at de lange streger, de danner bogstaver. Jeg ved ikke, om det er så tydeligt her, men man kan se, der står H.C. Andersen. Og hvis man så vender papiret 90 grader og tipper det igen, så kan man se, at den på den anden led, der står der København. Altså H.C. Andersen i København. Så på den måde, der har Andersen egentlig nået for mig at se det mål at integrere ord og billede i den her tegning. Andersens billedkunst, den har jo på mange måder været upåagtet. Man har fortrinsvis i forskningen, der har man koncentreret sig om Andersens meget omfattende forfatterskab. Og da Andersens billedkunst, den har befundet sig i privateje, så gik der et stykke tid, inden man egentlig fandt ud af, hvor stort et omfang der egentlig var tale om. Andersens billedkunst, den fordeler sig i tre genrer. Der er papirklippene, her kan vi se et, og Andersens tegninger. Det er taget en tegning fra Appenninerne, hvor Andersen for første gang så Adriaterhavet i 1834 i Italien. Og her collage. Den er fra 1857 og befinder sig i en billedbog, som Andersen lavede til en lille pige, Agnete Lind. Men det er jo forunderligt, hvor modernistisk et udtryk den her collage har, når den er 165 år gammel. Det er sådan, at når Andersens billedkunst var upartisk, så skyldtes det jo, at Andersen for eksempel, da papirklippene angik, lavede en papirklip i selskabelige sammenhæng, hvorefter han så delte dem ud. Når Andersen klippede sin papirklip, så fortalte han gerne en historie, og så kunne han, som en slags maître, der kan sige, når han afsluttede sin historie, så kunne han folde sit papirklip ud til stor benovelse for gæsterne i den stue, hvor Andersen sad. Mens Andersens tegninger, det var noget, han egentlig holdt for sig selv. Det var en privat fornøjelse. Det var fortrinsvis hans rejsetegninger. Og hans collager, de er fortrinsvis lagt i billedbøger. Der findes 16 billedbøger, hvoraf 8 er nogle billedbøger, som kun Andersen har lavet. De 8 andre var noget, han lærte sammen med sin kammerat, eller Drewsen, som var halvbror til Danmarks største papirproducent. Der havde Andersen et tilgang til nogle meget fine stykker papir, som man også kan se her, guldpapir og glanspapir. Og så sin egen tryk her fra nogle digte, han har klippet ud af korrekturarkene. Hvad Andersens billedkunst angår, kan man ligesom se det her. Her er det kronologisk opstillet, og vi har de 4, eller de 3 genrer, altså tegninger, collager og klip, lagt ved siden af hinanden, så man kan se, hvornår de optræder. Det er egentlig et ejendommeligt billede, fordi man kan se, at for eksempel tegningerne, de befinder sig her i en meget sådan
tidlig fase af Andersens liv, der er aktiviteten meget stor. Og så her på det her tidspunkt, den sidste halvdel af Andersens forfatterskab, der arbejder han altså meget med collager. Den blå linje, det er papirklipper Andersen. De er svære at datere, men man ved fra Andersens breve og dagbøger og optegnelser, at Andersen, lige siden han var helt lille, var beskæftiget med at lave papirklip. Faktisk er det tidligste papirklip, man kender, det er en lille teaterdukke, som ikke er større end 8 cm, som har været sådan en figur til et dukketeater. Det var en soldat. Den stammer fra 1822. Og den ældste tegning, man har af Andersen, den stammer fra 1821. Det er en tegning af Det Kongelige Teaters scene. Og altså Andersen, han er så beskæftiget sig med billedkunsten, altså lige så længe, som vi har eksempler på hans skrivekunst. Det var ejendommeligt. Så derfor kunne det være sjovt lige at sammenligne det med Andersens forfatterskab. Her har vi Andersens forfatterskab kronologisk opstillet. Og den blå linje, den ligger... det er Andersens eventyr. Det er en flad linje her i starten, fordi at der har vi jo ikke særlig mange eventyr fra Andersen, men det ældste eventyr, man kender, det er forløberen til det eventyr, der blev kaldt for Rejsekammeraten. Det er allerede konciperet i 1819. Og så slutter Andersens forfatterskab af i omkring 1872. Hvor der så kommer nogle samlinger af Andersens forfatterskab, det er de røde linjer. Men når man kan se, at Andersens samlinger, altså eventyrsamlinger og samlede værker, som er markeret med røde linjer eller digtsamlinger, hvor Andersen selv laver mashup af sin digte, kan man se, at det hænger meget godt sammen med hans collageinteresse inden for billedkunsten. Og man kan se, at Andersens romaner og rejseskildringer, som piker her, egentlig også hænger sammen med Andersens store interesse for at tegne. Så der lader til rent grafisk set her med de her to grafer, at der er en sammenhæng mellem Andersens forfatterskab og Andersens billedkunst. Men lad os tage det en for en. Lad os kigge på Andersens klip. Fordi det her, det er ikke et klip af H.C. Andersen, og dem, der kender H.C. Andersens papirklip nøje, de vil jo med det samme lægge mærke til, at det er bestemt ikke et papirklip, som Andersen kunne have lavet. Så det her papirklip, det, som I kan se her, det er jo en silhuet. Og Andersen arbejdede ikke så meget i silhuetter. Andersen arbejdede mere i spejlede klip. Han foldede et stykke papir, inden han begyndte at klippe. Så derfor er Andersens papirklip altid spejlet. Det er meget, meget, meget få af Andersens papirklip, som ikke er spejlet. Man har jo ingen fornemmelse af, hvor mange antallet af Andersens papirklip, hvor stort det er, men der findes 400 papirklip, hvis man tæller revl og krat. Det vil sige også de små papirklipsfragmenter, der er i billedbøgerne. Og rejstegningerne, eller Andersens tegninger, der ligger det på samme niveau. Og hvad collagerne angår, jamen der har man altså faktisk over 1.800 collager fra Andersen sammen. Så det er altså en ret betydelig produktion. Men altså i den store produktion, der er sådan en silhuet altså ikke særlig repræsenteret. Det man har i stedet for, det er, når man kan se her, det blå klip, det er et typisk Andersens papirklip, et af de helt store. Og når jeg har taget et så stort papirklip frem, sådan en helt arabesk af tegninger, så er det egentlig for at illustrere, at Andersens klippetradition hænger sammen med det her klippekunsttradition, som vi kan se et eksemplar af her i den anden side, skærmens venstre side, det er nemlig et bindebrød. Bindebrødstraditionen, den var ved at uddø i Andersens tid, men var egentlig meget populær blandt almuen, da Andersen var barn. Og Andersens far, han var kendt for også at beundre for at lave bindebreve. Et bindebrev, det er et brev, man giver til en person, man har kær eller holder af, og som indeholder et uløseligt
bånd, der er altså en form for hvid magi. Man kan se, det er sådan et slynget mønster, som ligesom en elastik ikke har en begyndelse eller en ende. Og så ligger der en gåde i et bindebrev. Man kan se her, der er skrevet, det er et bindebrev fra Fyn fra 1852, så er der skrevet en fordring på bindebrevet. Og den fordring, den kunne også indeholde en gåde. Så det er sådan, at bindebrevstraditionen, den er faktisk overlevet en smule i Danmark. Vi kender den fra gækkebrev i dag. Og gækkebrev, de indeholder jo også en gåde. Man skal jo gætte, hvem der har sendt det her brev. Og hvis man ikke gør det, skal man jo så give et chokoladeæg. Og man modtager et, hvis man gætter navnet. Men på Andersens tid, så indeholdt altså gækkebrev med en anden form for gåde. Det er den her båndslynge, som vi finder i bindebrevene. Den hører til sådan en hvid magi, en knudemagi. Og man kender den jo langt tilbage i tiden, altså i Danmark, helt tilbage til Jellingestenen. Der kan vi jo se Kristusfiguren på Jellingestenen, hvor Harald Blåtand, han erklærede, at han havde gjort danerne kristne. Og her kan man altså se, at knudebåndet har altså knyttet Kristus til Danmark. Man er bundet til Kristus. Den der knudemagi, den var meget brugt i Andersens tid, og man kender den også fra Holbergs skrifter og fra Kingos skrifter. Men Andersen, han benytter den papirklipstradition, som man har i gækkebrevene og bindebrevene, til at lave nogle gåder. Så det er altså i modsætning til silhuetten, der er der ikke så meget en portrætlighed, Andersen arbejder efter, men det her, det er en form for gådeleje mellem grafiske tegn. Og her kan vi se et af Andersens sene papirklip, det er fra 1874, hvor Andersen han har pjerver, der stående oven på svane. Det gav han til en skuespillerinde, og han kaldte klippet for, at det var komedien, altså pjerver, der stod over skønheden. Skønheden, komedien over skønheden, er løsningen på den her billedgåde. Men Andersens billedgåder, de ligger jo i alle mulige retninger. Her der har vi et meget populært klip, som Andersen lavede, som man puttede i blomsterbuketter. Det er en sommerfugl med damer, der danser inder på vingerne af sommerfuglen. Og fra græsk og romersk mytologi, der ved vi, at en sommerfugl koblet til en kvindeskikkelse, det repræsenterer det, man kalder psyke. Og psyken var i Danmark også et symbol på udødelighed. Så her har vi altså et papirklip, som har med udødelighed at gøre, som blev kaldt for psyken. Vi har en anden gådeleje i Andersens papirklip. Her er der et papirklip klippet ud af et gummiblad. Og det er altså så en bladmand, kan man sige, eller et herreblad, fordi det er en mandsskikkelse. Det er et ordspil for en bladmand, det var jo datidens ord for en journalist. Herreblad, det er billedkortene i et kortspil. Så der er altså tydeligvis noget på færde her, der er en ordleje på færde. En typisk og simpel ordleje, det er det, man kalder for en kalembure. Det er, at man har to billeder, og man løser det ligesom en rebus. Her har vi altså en blomst, og så i blomsten er der et hoved. Det er altså et blomsterhoved. Og her har vi en mere kompliceret en, det er en mølle. Mand, som Andersen kaldte det. Det er jo en mølle, som ligner en mand. Men man kan se her, at det ikke er hænder, der er på armene, men stifter, altså pennestifter. Så en mand, der arbejder på en mølle, han blev jo kaldt for en maler. Men det gjorde jo altså også en, der var kunstner, blev også kaldt for en maler. Og det her klip, som vi kan se her på skærmens højre side, det er et klip, der befinder sig i privateje i dag. Og når man åbner mølleporten, så kan man altså se, hvad maleren har malet i dag. Og det er altså en tegning, som Andersens ven Carl Bloch har lavet. En favn, der kigger ud af mølleporten. Så det er en
en sjov form for ordspil og leg i Andersens papirklip. Andersen han har også lavet en papirklip af en kvindelig møllemand, kan man sige. En møllekone. Der kan man se, at der er to stiger op til møllehuset, i stedet for en stige i Andersens møllemænd. Og sådan et klip refererer til noget, som man dengang godt kendte et udtryk for, nemlig en konemølle. Man kan se her, det er et billede fra det kongelige bibliotek, et træsnit af en konemølle. Og ideen med en konemølle, det var, at de ældre kvinder, de blev transporteret op til møllen og malet om til unge, friske, levedygtige kvinder. Det kaldte man altså en konemølle. Man kan se her for neden, der står der, at det her træsnit det blev trykt hos Triplers Enkes forlag, som lå i Ulkegade nummer 107 i 1819. I samme år 1819, der boede Andersen i Ulkegaden lige ved siden af, nemlig i Ulkegaden nummer 108. Så det Andersen har helt sikkert kendt til det her træsnit. Det vidner i hvert fald det her klip om konemøllen om. Men Andersen, han papirklip er jo ikke bare spejlet, han kan godt ændre på symmetrien i spejlet. Det er et eksempel på det her. Nemlig et klip, som Andersen kaldte for hjertetyven. Der kan man se, det oprindelige klip har set ud som den her del af klippet. Det er altså en mand, der er hængt. Han holder et hjerte. Men på den anden side, der har Andersen så klippet hjertet ud af hånden på manden og klippet det frem af det her hjerteformede grundstykke, som galgen står på. Det er billedet på kærligheden, fordi at hjertetyven kaldte Andersen for, det var Andersens ord for kærlighedsguden Amor. Amor var en hjertetyv, han tog folks hjerter. Og derfor burde han klynge sig op som en tyv, skriver Andersen i et digt, som hedder Hjertetyven. Den anden person, det er altså en, som har tabt sit hjerte, og derfor er ulykkelig kærlighed har hængt sig. Så der ligger altså to historier sammenspundet i et klip. Fremkommet er bare en lille moderat asymmetri i klippet. Det er meget elegant og typisk Andersen, at han ligesom kan sno to fortællinger ind i et udtryk. Her der har vi noget, som man kan kalde for en krægevinkel. En krægevinkel var meget, meget populært i København i 1830'erne, og det var en billedlig fremstilling af en ordvending. Det at holde danserinder var et udtryk, man brugte dengang, og som galt de her herrer i det kongelige teater, som gerne havde sig en kæreste eller en elskerinde blandt danserinderne ved teateret. Og det kaldte man at holde danserinder. Det kender vi også på Karen Blixens gotiske fortællinger, der bruger om samme udtryk om en greve, der holder danserinder ved teateret. Andersens tidligste tegninger, det gælder det nogle tegninger, som han lavede til en lille dreng, som var søn af syngemesteren ved det kongelige teater. Den syngemester hjalp Andersen til det melodiske arrangement af Andersens første dramatiske værk, Kærlighed ved Nikolaj Torp. Så det her, det er fra omkring 1830, den her tegning, og den viser sådan et landskab, som man kan se faktisk er et mands ansigt, skægget her, og der er hagen og munden, bruger over en mølle, og så er der altså en kone, der kerner smør i mandens øjne. Det kan være landmandens kone, hvis man skulle overføre det til et sprogligt raffinement. Man har også her en krægevinkel i den her tegning, og i den her tegning. Den her krægevinkel, det er jo en, der har ben i næsen. Man kan se, Andersen har tegnet et ben. Og her der er en mand, det har Andersen også skrevet hernede, en mand, der er højt på strå. Men Andersen han tegnede også mange andre tegninger. Man kan se her, det er Dødens Ane Post. Vi finder det her billede i Andersens første romanagtige produkt, det der hedder Fodrejse, fra 1829, Andersens debut. Der snakker han om Dødens Ane Post. Det var sådan, at der hvor Ludvig Otto Sink boede, da det var på vejen hen til Assistens Kirkegård, så ligkærerne kom jo trillende af den vej. Og så har Andersen jo så fortalt
og så selv om dødens anepost, som kommer med årets høste døde på vej hen til Assistens Kirkegård. Og her der kan vi se, at Andersen jo samtidig med, at han skrev Hjertetyven, har tegnet Hjertetyvens betydning for Otsusenk, nemlig guden Amor, man kan se med vingerne, men som er en tyv, som er brændemærket i panden. En tyveknægt står der her, og så er der en galge, hvor han hænger og gule stejle. Men man kan sige, at der er jo stor forskel på de her tegninger, som der findes 59 af, og så de her tegninger, som der findes ca. 230 af, Andersens rejsetegninger. Der er noget på færre. For man kan sige, at de her tegninger, som vi har for Otsusenks tegnebog, det er noget, som stimulerer den indre forestillingsevne. Og det var noget, som Andersen på et tidspunkt i sit forfatterskab i begyndelsen af 30'erne, ligesom måtte gøre op med, fordi han skulle ligesom ud af sin fantasi, sin forestillingsverden, og koncentrere sig lidt mere om den ydre verden. Han fik et rejselegat, som kom til Rom, og i Rom, der begyndte han så at tegne. Og fra den her rejse, som var Andersens store dannelsesrejse til Italien, der har vi utrolig mange tegninger af de romerske scenerier. Og det er lidt underligt at se de her tegninger, fordi at det er jo tydeligt, at det er nogle seværdigheder i Rom. Det her er Piazza Barberini, og her har vi den spanske trappe. Men der er ingen mennesker, det er mennesketomme tegninger. Andersen, han var en stor forfattermæssig krise, faktisk den største krise i sit forfatterskab, som varede i over et år, hvor han ikke fik skrevet noget. Og i den periode, der skrev han selvfølgelig dagbog og andre ting og sager, men han tegnede altså alle de her tegninger og skrev om dem i breve hjem til sine venner i Danmark. Han kaldte dem for skeletter. Altså det var nogle tegninger, som var til privat brug, og som han sagde, det var scenerier fra det italienske, mennesketomme skeletter, det der skulle fyldes på, de skulle illumineres med fantasien. Så man kan egentlig sammenligne de her rejsetegninger, som Andersen lavede, som et forsøg på at indfange et ydre sanseindtryk, for derefter og så befolke det med sin fantasi. Man kan også sammenligne det med teaterets kulisser. Vi har altså kulisserne til noget. Vi mangler handlingsgangen. Vi mangler aktører. Den her tegning her, det er faktisk den, der indleder Andersens første roman, det som var produktet af den her rejse overhovedet. Den, der hedder Improvisatoren. Den starter med den her udsigt, med den her fine statue af havets, sønnen af havets gud, som står og påkalder sig og råber mod Barberini-paladset her, som jo var pavens bolig. Så der har vi altså natursønnen overfor repræsentanten for Guds søn, som står i en konfrontationslinje. Og det er lige præcis det, som Andersens første roman handler om. Det er en kunstnerroman, som handler om naturbegavelsen versus den her kunstneriske opdragning. Man kan også se et andet træk ved Andersens mange rejsetegninger for den her periode, det vi snakker 1833 og 34, fortrinsvis 34. Det er, at Andersen han er meget beskæftiget med naturens vokseværk, hvordan man kan se, at kulturens monumenter, de eroderer og bevokser af naturen. Og det er også et meget stort tema for Andersen, nemlig udødeligheden og evigheden, og hvor Guds grønne vokseværk er faktisk sådan en evighedsforkynder, hvorimod kulturfænomenerne, de er ikke nogen, som garanterer en evighed. Her har vi Peterskirken i Rom, og her er det ved Forum Romanum, ruinen, som stadigvæk kan ses.
Her der har vi en tegning af Malfi, som jo på Andersens tid kun kunne tilgås af søvejen. Og Andersen, han finder man, man finder mange af de her tegninger af Andersen, finder man i hans første roman, Afskrevet. Man kan altså faktisk snakke om en slags et frase af tegningerne. Det vil sige, at Andersen, han har tegnet tegningen, og så da han begynder at skrive sin roman, så afskriver han tegningen. Han siger, op ad vinmarkerne, der hæver kastellet sig, og en ensom pinje strækker sig mod himlen over det fladtagede Amalfi. Så mange af Andersens rejsetegninger finder man simpelthen afskrevet i Andersens første roman. Så hensigten med de her mange tegninger, det var egentlig at have noget at kunne støtte sig til, når han skulle lave beskrivelser. Og det viser sig jo egentlig, at Andersens force ligger egentlig mere i beskrivelsen end i det store narrative forløb. Altså handlingsgangen kan egentlig være kopieret fra datidens mange teater og alle de her intriger, der findes. Men det, som er befriende ved Andersens romaner, det er de her beskrivelser af stederne, der hvor handlingsgangen den bliver pauseret. Så når man, hvis man tænker på det, når man læser Andersens romaner, så vil man sådan lægge mærke til, hvordan handlingsgangen den får lov til at få pauser i de her beskrivende faser i romanforløbet. Her har vi så tegningen af Vesuv, som jo var i udbrud i 1834, som Andersen aftegnede. Det var et mægtigt indtryk for Andersen, og i hans roman Improvisatoren, der beskriver han og den her tegning. Han afskriver den, han siger, at det er ved nattetid, og vulkanen er i udbrud, og den ligner med sin store røgsky et pindetræ, og lavaen, der flyder ned, ligesom rødderne af det her pindetræ. Det her er en rejstegning, som stammer fra 1841, da Andersen var i Grækenland. Der står hernede, at det er på vejen til Eleusis. Og man kan se, det er en helt anden måde at tegne på, end her i 1834. Det er, som om Andersen ikke er så interesseret i detaljerne mere. Han er mere interesseret i helhedsindtrykket af konturerne, så det er egentlig sådan nogle konturtegninger. Et andet eksempel, det er græske hyrder i en digters bazar, som var produktet af Andersens rejse til Orienten. Der findes den her tegning brugt. Han beskriver de her græske hyrder, der står i et regnvejr og vogter forerne. Det er Akropolis. Og han siger, at de her tunge dragter der fik ham til at tænke på den grønlandske klædedragt, som er lige så tung og har nogenlunde samme form, mente Andersen. Men nu kommer vi til collagerne. Vi kommer 9 år længere frem til 1850'erne, hvor Andersen begynder at lave collager. Og man kan sige, collagerne er jo faktisk en sammenblanding af tegninger og papirklip. Og det er en sammenblanding af papirklip, der ligger papirklip på papirklip. Vi kan se her, der er der en stige. Det har været rødt papir, det er lidt afbleget i dag. En rød stige, som er klistret på en Pierrot-figur her. Der sådan, jeg tror, det er fru Melchior, som har klippet noget vissen døv på. Og så har Andersen så skrevet et lille digt under det her. Det var et bogmærke, som Andersen solgte eller gav til salg på en bazar i 1872. For dem, der led ned efter den store stormflod, som jo overskyllede Lolland. En stor katastrofe for Danmark. Det var kongen, der købte alle de her bogmærker, som Andersen havde lavet. Og Andersens bogmærker her, kunne man egentlig med sit grafiske udtryk, kunne man jo egentlig kalde dem for emblemata. Emblemata, det er jo en sammenblanding af symboler, som så bliver forklaret ved den underliggende tekst. Og hvis vi nu skulle gøre det her forsøg, så kan man jo se, at Andersen har skrevet
Her nedenunder siger han selv, bjerger den sige, i kunstens rige går det op af en glående stige. Og så står der H.C. Andersen her. Det er jo en underlig ting. Altså, selv bjerget må sige, i kunstens rige går det op af en glående stige. Og glående stige, det må være den her røde stige. Hvor, hvad er betydningen af det her? Jo, altså, da Andersen i 1840 var i Firenze, så var han inde i kirken Santa Croce, og der så han så monumentet, gravmonumentet over Galilei, og Galileis skjold, våbenskjold eller adelsmærke, det er en rød stige på en blå baggrund. Og Andersen sagde, at det her er altså simpelthen genies våbenmærke, den glående stige, altså ligesom Jakobsstenen på den blå baggrund. Så det er altså meningen, det er altså geniets stige, Galileis stige her. Pjerret, det er egentlig Andersens navn af sig selv, og det er faktisk, fordi det stammer fra den første kritik, Andersen overhovedet fik. Den lå i et lille satirisk skrift, som Carsten Haug udgav i januar 1830, hvor han kritiserede Heiberg, og hvor han arrangeret som et lille skuespil, hvor Heiberg han bygger tårne over sig selv på Kongens Nytorv foran det kongelige teater. Ja, han er så stolt af sine bedrifter. Og så falder det ene tårn efter det andet. Falder ned. Og det sidste tårn, det falder ned på grund af Andersen, fordi Andersen er så klodset. Og Andersen bliver i det her lille læsedrama beskrevet som en pjerret. Og så fumler pjerret så frem og vælter Heibergs sidste tårn, og det hele styrter i grus. Det var jo stor moro i København, og Andersen han blev i mange år derefter kaldt for pjerret, lange pjerret, eller mange andre ting kan man se i Andersens brev. Så pjerret, det er altså Andersens betegnelse for sig selv, ironiske betegnelse for sig selv. Og så siger han, det går op af kunstens stige, altså den smertefulde vej til kunsten, det er geniets vej. Det er sådan, det skal forstås. Men Andersens collagekunst er meget mere omfangsrig. Man kan se her, der har Andersen klippet nogle figurer, der danser hen over førstetrykket af hans Jylland mellem Tvindehave fra Jyllandsrejsen 1859. Og der kan man se, at sådan en sækkepibe lignende dansende figur. Og så er der sådan en underlig krabbe lignende figur, som også danser hen over nådelinjerne. Og ligesom har øjne efter nådehovederne. Men hvis man klipper det fra, som jeg har gjort her, så jeg har lavet en fotokopi af det her, og så har jeg klippet den her figur ud, så kan man se, at i Andersens collageværk, der arbejder han med spilproduktet. Så det her fraklippende, det her hoved her, som er der, det er jo et fraklip af det stykke mellem benene. Og de her fødder her, de kommer fra det område her, mellem sækkepiberne. Og de underlige følehorn med øjnene kommer her fra under armhulerne. Så et kendetegn ved Andersens collagekunst, det er, at han også bruger spilmaterialet. Sådan en nøjsomhedskultur, en flikkerkultur, at man ikke lader noget gå til spil. Og det er også meget kendetegnende for Andersen i den her periode. Man har på det kongelige bibliotek en masse af Andersens optegnelser, og det er i foregår i sådan nogle små breve, nej, kollegiehæfter, som I kender fra folkeskolen af, hvor Andersen han har nedfældet en masse tanker og idéer, og så har han med rød kridt, der han krydser ud de idéer, han så senere hen får taget brug af, så han kan se, at den idé har han altså brugt. Så Andersen han laver altså fra den her periode 1850'erne og frem, der laver han egentlig sådan noget, man kunne kalde et moderne udtryk for mashups, eller kompilationer af en masse restmaterialer, en masse gode idéer, han så får stykket sammen. Her har jeg et andet eksempel på en collage fra en bog til Agnete Lind, og der står hernede, og Agnete læser nogle af Andersens, nogle digte af H.C. Andersen. Og der er det en masse digte af H.C. Andersen, man kan se, der er ligesom en rød tråd. Den røde tråd, den forbinder to digte. Det her digt, det er fra 1830, det er et kærlighedsdigt
til Andersens første store kærlighed, Rigborg Fugt. Og den anden store kærlighed, kærligheden til Jenny Lind, den har digtet her. Det er et digt, som Andersen skrev til Jenny Lind, da han var stormende forelsket i hende den 11. september 1843. Så der er altså mening i galskaben. Her der har vi også et sjovt ordspil her. Det er Agnetes fantasi er i bevægelse, fordi ved tanken om rejsen. Det er en bog, der handler om, at Agnete kun rejser ud i verden. Og så står der her, i det her underlige felt, en rejse. Men hvis man nu læser det som en rebus, så står der faktisk en rejse i det blå. En rejse i det blå. Så der er altså ordspil. Ja, Andersens fantasi er en fantastisk bevægelse. Selve baggrunden, det er en reklame for en fransk illusionskunstner, Henri Robin, som underholdt under 1851 ved verdensudstillingen i London. Og her der har vi jo så også et andet sjovt ordspil. En collage af Andersen, to stoler og en lampe, og så Andersen skrevet et ettal her på lampeskærmen. Og så står der hernede, Agnete har fået en på lampen. Så der har vi altså sådan en collage, som har et lille vildt budskab. I 1872, der stopper Andersens forfatterskab brat 1. november 1872. Og får Andersen frygtelig ondt og blodig affyring. Det er en meget voldsom blødning fra tolvfingertarmen, som senere, som sikkert var afstedkendt, kommet af, mavesår. Som senere er blevet til mavekræft og metastaseret sig til leverkræft. Det var i hvert fald de to obduktionsfund, man gjorde, da Andersen døde. Så det var altså en alvorlig ting, der hente der. Andersen var godt klar over, at det nok var noget, der var skæbnesvanger. Det skriver han i sin dagbog og giver et fint billede af symptomerne for den lidelse, han har. Det gjorde i hvert fald sådan ved Andersen, at det satte ham bogstaveligt talt i stå. Han kunne ikke være så mobil længere, men var mere sengeliggende. Og det afstedførte også en åndelig svækkelse, kan man sige, ved H.C. Andersen. Han skriver i breve, at han har svært ved at læse dagens avis, han har svært ved at skrive breve, han har svært ved at koncentrere sig, og at han har mistet stemningen, som altså i Andersens sprogbrug betyder mistet evnen til at digte. Han befatter sig så med at lave et skærmbræt, og det er Andersens største monumentale billedkunstneriske værk. Et skærmbræt med 8 store collager sammenlagt, altså 6 kvadratmeter collager, som er minutiøst udsmykket med fotografier og udklip fra bøger og portrætter. Kæmpe collage af mennesker, han har kendt. Det er der fra en scene fra en af fløjene, som handler om det kongelige teater og alle de personer, som har haft noget med teater at gøre. Her der har vi fru Heiberg, og der har vi Rabeck og Henrik Hertz og Andersen selv og fru Heiberg igen. Og Julia Sødring, som var den skuespillerinde, som var komikken borgeren af skønheden, altså Pjerrot over svanerne, hvor til hende Andersen gav det klip. Det er et umådeligt stort værk, Andersens skærmbræt, som man altså kan se i museet. Og man kan sige, at jamen, er der en fortælling i det her skærmbræt? Det er der faktisk. De første 4 collager, det er kaldte Andersen for årstiderne. Det var Guds verden. Og så kommer forestillingsrummet, det er teaters verden, altså menneskets forestillingsrum. Og så kommer menneskenes verden, så allerførst Danmark, og så Norden, det vil sige Norge, Sverige. Og så på den anden side, så har vi altså så her Tyskland, Frankrig, England, og så det er ligesom det ubekendte land, det er sådan orientalske motiver. Her har vi nogle derviser, der danser hernede.
Andersen, han skrev til sin veninde Vanda Danneskjold Samsø, hvor faktisk hende, som havde givet Andersen ideen til at lave et skærmbræt. Så skrev han til hende, at han nu allerhelst, hvis han havde kræfterne til det, så ville han hellere binde hele den her fortælling sammen i ord end af billeder. Men han magtede det altså ikke. Så vi har sådan en slags pendant til den krise, Andersen befandt sig i 1834-34 i Rom, hvor hans store pause i forfatterskabet indtrådte. Der tyede Andersen dengang til billedet, og det gør han altså også her. Det er billedet, som Andersen tyr til. Det er jo et skærmbræt, så det stod foran Andersens seng, så når han lå i sengen, så kunne han altså så stimulere sin fantasi ved at se på alle de her billeder. Og det får mig til at ligesom at drage den konklusion, at Andersens forfatterskab har billedet som et før forfatterskab, kan man sige. Det er billedet, der inspirerer Andersen til at omslynge det poetisk med ord. Det er aldrig en helhed, han koger ned til et enkelt udtryk. Det er det enkelte udtryk, han koger op til en helhed. Det er et særkende ved Andersen, som man kan spore helt tilbage til hans barndom. Man kan se her, det er fra farens militærbog, som Andersen han overtog efter farens død i 1816. Der har vi altså at gøre med en H.C. Andersen, som jo var nullerne, ikke? En lydfattig skomagersøn, faderlig skomagersøn, som altså her skriver nogle digte. Men man kan se, at Andersen han har ligesom listet sine idéer op numerisk. Det første, det er Aftenpromenaden, og det er nummer to, det er Bondepigen, og her der, det er nummer 14, ikke? Der står Præstesøn, og nummer 15, Kvartor, Laura. Det er sådan noget, der inspirerede lidt af de teaterstykker, der gik på Odense Teater, det tyske fransk teater på det tidspunkt, og vidner om Andersens teaterglæde. Men hvis man lægger mærke til den her liste, så kan man se, at den er ikke bare nummereret. Den er altså også det, man vil kalde for et abecedarium. Det er oplistet efter A, B, C, D. Han har godt nok glemt E. Men så F, G, H, J, K, L, M, N, O, B, Q. Sådan et abecedarium. Det vil sige, at Andersen han har altså fremprovokeret sin fantasi ved det enkelte tal eller det enkelte bogstav. A bliver en aftenpromenade med en greve og en kokkepige, måske et lille romantisk drama. Det er altså omkring 1811, måske lidt senere. Men her der har vi så fra Andersens optegnelser, som jeg nævnte tidligere, som er på det kongelige bibliotek, de her optegnelsesbøger. Der har vi også et abecedarium. Der kan man se, at Andersen har skrevet alfabetet ned her lodret. Og så ud fra det enkelte har han associeret til en idé. Alten døde, brødrene, brandtrummen, dødens testament, eventyrtræet, fattigmandsbarn og så videre. En association ud fra et bogstav. Og de her associationer kan man jo se, altså brødrene, det blev til eventyr og to brødre, og brandtrummen, det blev til guldskat. Dødens testamente finder vi i flyttedagen, og så har vi jo fattigmandsbarn og Fyns købsted og formlys og spædelys, familie på flasker, det er altså noget, der indgår i portnerens søn, lykke, pære, lysen og lygtemændene er i byen. Gårdhanen, ja, det er eventyr, gårdhanen og bærhanen. Og havfru sammen med gammelstrand finder vi i Gudfaders billedbog. Og lygtemanden og lysnak, altså lygtemændene er i byen. Og sådan på den måde kan man se, at de her associationer har gjort og banet sig vej til et eventyr hos Andersen. Det er egentlig en skam, at han ikke skrev om Odense. Det blev ikke til noget. Men senere end her har vi noget fra 1866, også fra Andersens optegnelser. Kan vi se sådan et abecedarium, og der kan man altså se Amager Mor, og Bagerkonen, Cicero, Donna Quixote, Elleville, Hjerteknuser, og mange af de her
associationer finder vi jo altså så også i Andersens eventyr. Han har, hvad hedder det, for eksempel Amagermor, det bliver jo til spørg Amagermor, og så hjerteknuser, det bliver til Hønsegretes familie, og Lillebyld stor pine, det er tante tandpine, og så fremdeles Sneglespyt, den finder vi i et digt fra 1867. Et digt, som Andersen har sammen med nogle andre, som hedder Småværs. Og ikke nok med det, jamen, vi har jo også her fra 1869. Den er svær at læse, men der står altså bogstavtale for ældre. En tanke ABC, fremmed ad, smager bedst, siger. Bedst, siger man. Andersen, han kommer lidt her. Og så kører det ellers ned. Man kan se, at han har lavet alfabetet, men det står ham frit, hvad han nu vil associere ved. Ellers står der firekløver. Og det er firekløver, det er en passage, man finder i Andersens Mit livs eventyr, som han var begyndt at skrive fortsættelsen på. Så der er også her, der står Ørsteds monument, den finder vi også i Mit livs eventyr. Og så på den måde, der har det her abecedario viser en associationsgnist. Og altså igen, det er det enkelte, hvor ud fra det mere omfattende springer. Så Andersen, han er meget bundet af billedet, og fra billedet, der kommer en association, som man kan omslynge med sin poesi, og altså ikke omvendt. Det er jo noget, som er ganske interessant ved H.C. Andersen. Det er jo en person, man ikke rigtig bliver træt af, Andersen. Og der er altid noget nyt at opdage med H.C. Andersen. Og her, der synes jeg, at den her sammenhæng, der ligger mellem Andersens billedkunst og hans skrivekunst, er sådan lidt besnærende. Man kan se, at der er nogle greb, han gør i sin billedkunst, som vinder ind i hans skrivekunst. En stor glæde for spejling og tydelighed og ordspil og det enkelte billede, som kan udfolde sig som en blomst. Så det var faktisk det, at mit lille foredrag handler om.